I den her video, der vil jeg vise, hvordan du kan lave de her julekugler, som hedder yndlingsjulekuglen 2022. Hvis du kan bruge videoen på de her julekugler, så må du meget gerne give den et like. Til yndlingsjulekuglen 2022 skal du bruge et godt glimmergarn, og der bruger jeg den her, fordi den er helt fantastisk og fuld af glimmer i sin tråd. Og så bruger jeg et 8-4 bomuldsgarn, som er lidt tykkere. Det her det har 160 meter per 50 gram. Så det bliver lidt tættere, når du hækler. Jeg bruger hæklenål 2,5 mm for at få det helt tæt. I min gratisopskrift her, der viser jeg, hvordan du laver den her udgave. Og i købeopskriften, der er der lidt tillæg til, hvordan du laver de her. Hvordan du får mønstret til at passe sådan, så de ender lidt anderledes og med lidt flere udgaver. Den form, vi skal lave, ser sådan her ud. Og den er egentlig bare fastmasker i begge maskeled, og så puffmasker, som er ufærdige, hvor der så er lavet en fastmaske imellem, for at det bliver helt tæt. Efter luftmaskekæden, der er det den eneste gang, hvor jeg vender, og de andre masker, der klipper jeg tråden, når jeg kommer ned til enden, og så starter jeg forfra herover. Og efter luftmaskekæden, så skal jeg lave en udtagning i fastmasker, så jeg tager i anden maske fra nålen og laver 2 fastmasker. Og så laver jeg ellers fastmasker hele vejen ned til enden. Og når jeg så er nede i enden ved de 2 sidste luftmasker, så laver jeg en indtagning med fastmasker, som ser sådan ud. Så jeg hækler 2 masker sammen til en. Og så laver jeg en luftmaske, som jeg strammer til. Og så klipper jeg garnet, så der er en lille ende, og trækker igennem. Så er den hæftet her, og så skal jeg starte forfra i enden hernede. Den næste række, jeg skal lave, der skal jeg bruge guld. Så der har jeg taget guldgarnet om fingrene, og så skal jeg finde den første maske her i starten. Og den er her, så jeg tager omkring begge maskeled i den maske. Og så skal jeg have sat garnet fast, og det gør jeg ved at tage garnet om nålen og lave en luftmaske, som jeg strammer til. Der kan man også stramme lidt bedre ved at tage fat i enden her. Og så hiver jeg laver ikke nogen vendemasker, så jeg hiver lykken lidt løs, og så laver jeg 2 fastmasker, altså en udtagning i den første maske her. Ved guldtråden. Og det er her, det kan være en god idé at lige sætte en maskemarkør i den første maske her, så man ved, at det der er den første, hvis man ikke er så vant til at se på maskerne. Nu har jeg lavet 3 rækker med fastmasker, hvor jeg har afsluttet den røde, selvom jeg skal bruge den igen. Og så starter jeg heroppe i enden, hvor jeg skal lave min fastmaske udtagning. Så jeg sætter garnet fast og trækker lykken lidt løs. Og så laver jeg 2 fastmasker i den samme maske for at lave en udtagning. Og så laver jeg 2 ekstra fastmasker hen her. Og så skal jeg lave min puffmaske. Når jeg starter min puffmaske, så trækker jeg lige lykken lidt højere her. Og så tager jeg garnet om nålen, stikker ned i den næste maske, tager garnet med tilbage og trækker lidt højde på. Det gør jeg så 3 gange mere, så jeg har gjort det 4 gange i alt. Og det kan være en god idé lige at holde på garnet her med en finger, så det ikke smutter rundt. Det var 2, 3 og 4. Og så skal jeg have trukket garnet igennem alle de lykker, jeg har her på nålen. Så jeg hiver min nål den her vej opad, presser den væk fra mit stykke og vender hovedet på min hæklenål ned, tager garnet om, og så trækker jeg til, så den smutter sig igennem alle maskerne. Og så laver jeg en fastmaske i den næste maske for at sætte den fast. Og den må gerne være lidt stram. Sådan. Så har jeg lavet den første puffmaske, som jeg lige pupper lidt frem, så man kan se. Så man kan se den der. Efter min puffmaskerække, så skal jeg lave en fastmaskerække oveni. Og den kan godt være lidt bøvlet, fordi man kan komme til at trække trådet igennem. Så det er en god idé lige at mase pufferne lidt flade, så jeg kan komme til at lave mine fastmasker oveni, uden at jeg kommer til at trække de der tråde fra puffmaskerne igennem.
Nu skal jeg til at sy den sammen, og det gør jeg med den lange starttråd, jeg havde, og syr det sammen med forsiden udad. Og forsiden, det er den side, du hele tiden har foran dig, når du har hæklet. Og der kan man se, at maskerne ligger pænt ved siden af hinanden i sådan nogle linjer. Og bagsiden, den ser lidt mere rodet ud, hvor maskerne har de her vejer på sig, og det er, ja, det er bagsiden, og det er forsiden. Når du skal til at sy, så vender du den rundt, så jeg har min starttråd her. Jeg har lige hæftet den godt op i starten på guldtråden, og stadig har forsiden ude. Og så syr jeg ellers op i guldmasken her, og så ned omkring og fanger luftmasken er det egentlig, hvor fastmasken sidder fast. Og trækker igennem og op i guldmasken her, og ned omkring her ved luftmasken og fastmasken. Og sådan fortsætter jeg ellers ned, og når jeg har taget en 3-5 sting, så strammer jeg den lige godt sammen, sådan så det bliver helt tæt hernede. Nu har jeg afsluttet min tråd her, og har fået et rør, og som man kan se, så er det ret utydeligt, hvor den er syet, og hvor den egentlig bare er hæklet sammen. Så det bliver meget usynligt, når du har syet på den her måde. Nu skal jeg sy enderne sammen, og jeg har stadig forsiden ud, og så tager jeg et godt stykke garn, så jeg hiver alle enderne væk, og så tager jeg ellers bare nogle grove sting her i kanten, og får syet godt rundt. Nu har jeg syet hele vejen rundt, så nu skal jeg have stoppet alle de her ender ind i, så jeg sørger lige for, at de her 2 tråde, dem skal jeg bruge igen. Dem holder jeg lige her, og så snor jeg de her sammen, så jeg kan stoppe dem ind i julekuglen. Og så strammer jeg, når jeg har fået puttet dem ind, så strammer jeg til her, og får bundet en knude her, og så skal jeg sy lidt finere. Nu har jeg fået bundet en knude, og det er egentlig blevet ret tæt. Men hvis det ikke bliver tæt, så syr man lige nogle flere rundt. Og egentlig vil jeg også gerne sy det lidt finere rundt, sådan så jeg får de hvide tråde til at mødes her. Så jeg får poppet de hvide sider ud, og får taget nogle sting hernede i. Sådan. Og så strammer jeg til, sådan så alle de hvide, de mødes herinde i midten. Og hvis ikke at det mødes helt tæt, så kører man bare igen, og så tager fat i nogle helt fine tråde her i de hvide masker. Inden jeg går i gang med at fylde, så gør jeg lige det samme med lige at stikke den rundt her i kanten. Så jeg får lige skubbet alle de her ender fra den ene side ned. Og så fylder jeg den alt det, jeg kan her i. Når jeg så har fyldt den rigtig godt, så holder jeg det lige nede, mens jeg trækker trådene sammen. Og så binder jeg en knude. Og så syr jeg rundt, så det kommer til at mødes her igen. Den sidste runde her, den kan godt være lidt tricky at få lukket, så der kan man bare blive ved med at sy, indtil man synes, at det mødes pænt. Nu skal jeg have en strop i, så jeg tager et stykke glimmertråd og vælger den ende, jeg synes, der er pænest. Og så stikker jeg igennem toppen her, så der er lidt at gemme knuden under, og trækker igennem. Og så binder jeg en knude i sådan en god stropslængde. Og så skubber jeg knuden ind og gemmer den her. Sådan. Og så er min julekugle færdig.